Mit navn er Mie, og jeg kommer fra Næstved og har taget en HF på Næstved Gymnasium og blev student i sommer. Jeg er i gang med at supplere, så jeg kan komme ind på Syddansk Universitet og læse biokemi og molekylærbiologi. Og det er lidt det formålet med at tage det her kursus er. Jeg har lige været til eksamen i fysik C og læser nu fysik B og skal læse matte A i sommerferien. Og det her det er min mundtlige aflevering til modul 1, der omhandler bølger. Og hvis vi starter med første spørgsmål, så er der en animation her, hvor man kan se 3 forskellige slags bølger. Den her animation, den viser stående bølger, og stående bølger, det er når 2 bølger med samme bølgelængde og amplitude, de bevæger sig mod hinanden, så vil de interferere ved, at der i visse punkter vil opstå destruktiv interferens, og der i nogle andre punkter vil opstå konstruktiv interferens. Og når der gør det, så dannes der stående bølger. Og betingelsen for, at der skal dannes, eller kan dannes stående bølger, er, at de 2 bølger, der mødes, de har samme amplitude. Det kan vi se her. Der er en amplitude på, okay, det har den så ikke gjort. Så gør vi lige sådan der. Så burde det meget gerne der. Der kan man se, at der er en amplitude på 2 på den orange, og der er en amplitude på 2 på den blå. Derfor er der dannet stående bølger, og det er altså det, vi ser ved den grønne. Og den her, der er dannet her, det er buen. Det er resultatet af konstruktiv interferens, hvor at amplituden i buen vil være det dobbelte af amplituden på de 2 bølger, der er mødtes. Her var den 4, og på det her var de 2. Og det er altså knudepunkter, vi ser herude, som er resultatet af destruktiv interferens. Betingelsen for stående bølger, det er, at bølgelængden skal stemme overens med snorlængden, altså ved første partialtone, grundtone, som er den vi ser her, der skal snorlængden være bølgelængden divideret med 2. Ved næste partialtone, som er det vi ser her, anden partialtone eller første overtone, der skal snorlængden være lige med bølgelængden. Og det er altså en betingelse for, at stående bølger kan opstå, ligesom at de skal have samme bølgelængde og samme amplitude. Det vi så også kan observere her, det er, at bølgehastigheden den kan beregnes ud fra frekvens gange bølgelængden. Og vi kunne altså se, at frekvensen ved den tidligere, den var 0,067, og bølgelængden er 1500. Det vi så kan konstatere nu er, at frekvensen stiger i samme takt med bølgelængden falder, når man skifter tone. Så her der er vi skiftet til anden partialtone. Frekvensen er altså steget i samme takt med, at bølgelængden er faldet. Frekvensen er blevet det dobbelte, og bølgelængden er blevet halvt så stor. Hvis vi så går videre her, så kan man også beregne bølgelængden. Og det gør man ved at sige hastigheden over frekvensen. Hastigheden er her 100 cm per sekund over 0,067 Hz, og der får vi altså en bølgelængde på omkring de 1500 cm, hvilket var også det vi kunne konstatere ud fra det tidligere skema, der lige var der. Og når vi så skal beregne snorlængden, så kigger vi på, at det er første partialtone eller grundtonen, så snorlængden vil altså være bølgelængden divideret med 2. Bølgelængden var 1500 cm, og derfor vil længden af snoren bølgen opstår på være 750 cm. Man kan også beregne de her frekvensværdier uden bare at tage dem ind i et animationsprogram. Og det kan man ved en formel, der hedder Fn er lige med n gang F1, hvor at F1 er grundtonens frekvens, altså første partialtone, de 0,067 Hz, og n er tallet for tonen, man vil beregne. Så hvis du vil beregne tredje partialtone, så er det 3 gange F1, og hvis det er femte partialtone, så er det 5 gange grundtonens frekvens. Og på den måde kan man beregne resonansfrekvenserne, som altså er frekvenser, hvor der opstår stående bølger. Hvis vi beregner det for henholdsvis første og anden overtone, altså anden og tredje partialtone, så vil resonansfrekvensen fra første overtone være 0,134 Hz, og den vil for anden overtone være 0,201 Hz.
Og det kan vi altså tjekke ved hjælp af animationen her. Hvis vi flytter den her op til 0,34, eller 0,134, det er nok det tætteste vi kommer der, så kan vi altså se, at vi har ramt anden partialtone, der opstår stående bølger. Hvis vi, nej, jo, det var rigtigt. 0,201, som var ved anden overtone eller tredje partialtone, den er altså også god nok. Vi har 3 buer og 4 knudepunkter. Altså kunne vi konstatere, at vores beregning af resonansfrekvenserne var rigtige. Vi kan så også variere hastigheden her, hvis vi starter med hvis vi starter med at have den på 100, så kan vi se, at ved 100 cm og en frekvens på, hvis vi sætter den ned til 0,67 igen, det kan den ikke, kan jeg se. Vi kan gøre sådan her, og så sådan her. Ja, hvis vi starter med den, så kan vi beregne bølgelængden ved at sige ja, hvor blev det lige af? Ja, selvfølgelig vil jeg sige, hastigheden divideret med frekvensen. Så hvis vi dividerer hastigheden, som var 100 cm i sekundet, med 0,067, så får vi en bølgelængde på 1500 cm. Ændrer vi hastigheden til 150 for eksempel, så får vi en bølgelængde på 2250. Og hvis vi ændrer den endnu mere til 200, men ændrer den med samme interval, så vil bølgelængden være 3000 cm. Altså bølgelængden er for hver gang vi har ændret hastigheden steget med 750. Så man kan altså sige, at sammenhængen er, at bølgelængden stiger i samme takt som hastigheden stiger. Det sidste, eller næsten det sidste, hvis vi skal stille den her på 0,2 Hz og finde første overtone, altså anden partialtone, så kan vi jo se, om den ikke ligger lige omkring her. Og så har vi altså fundet, hvor meget bølgehastigheden skal være ved en frekvens på 0,2 Hz for at få en stående bølge med anden partialtone, eller 2 stående bølger er det jo så ved anden partialtone eller første overtone. Til sidst, hvis man flytter den herned, så kan man se, at den grønne følger den orange. Og det gør den, fordi der ikke opstår nogle stående bølger, fordi at den blå og den orange ikke har samme amplitude, og derfor når de mødes, så vil de ikke interferere med hinanden, og derfor vil den grønne følge den orange. Hvis vi gjorde det omvendt, f.eks. lavede den her på 2 og lavede den her på 0,5, så ville det være den blå den fulgte. Så det er simpelthen fordi, at amplituderne ikke er ens, de har ikke samme værdi, og derfor så vil der ikke opstå nogen stående bølger. Og det var det, jeg havde.